Så er det, du siger, i et lavt fortroligt tonefald, og med et pludseligt direkte, lidt nervøst blik lige hen på mig i sofaen. Der er noget, jeg gerne vil tale med dig om. Ja, der er noget, du gerne vil tale med mig om. Og når du siger det, ved jeg, hvad det er. For ellers ville du jo bare sige det, ikke? Og jeg ved det, jeg trukket op hele eftermiddagen. Og dine skridt har sagt det, og din gang har visket om det. Og du har holdt din kop på den måde, der selv siger det. Så det kommer ikke overraskende. I morgen flytter jeg. Men det er nu, det kommer. I hvert fald for en bagud. Og så må vi se, hvordan det må ledes. Og jeg kigger hen på dig, og forbi dig for ikke at standse dig. Og ser ud af vinduet på nabohusets ubevægelige tagryg, med et lille drys sne på en istap nedenunder vinduesafsatsen. Og som efter en usynlig ordre dæmper musikken sig på gramofonen og bliver meget stille og melankolsk. Og et eller andet lys blænder sig selv ned. Pludselig ser jeg en plet på min t-shirt, og alting standser og hviler i luften. Selv støvkornene tør ikke lægge sig på tæppet. Og jeg har givet besked til mor og min familie, og så er der stort set styr på, i orden det er. Og så er det, du siger det. I det lavmælte tonefald, man bruger til skilsmisser og nekrologer. Og jeg ved hvert ord af det, og det ved du selvfølgelig også. Og mens du siger dem, fordi du synes, du skal sige dem, og det skal du selvfølgelig også, ser jeg ud af vinduet til nabohusets ubevægelige tagryg. Hvem ved, om der foregår noget lignende under det lille drys sne og det gule lys? Hvem ved, hvad der sker hos dem i denne lille kube over istappen denne sene eftermiddag? Så er det, du har sagt det. Og pladen er løbet ud, og jeg ved det godt alt sammen. Og jeg ser stadig ikke på dig, men på nabohusets ubevægelige tagryg. Og tager den enkelte glemte kop med ud i køkkenet og vasker af. Før jeg går.